Alle brands vil gerne elskes, men det kræver en autentisk leder, mod og faktisk også lidt vrede. Sanja Brygman, du arbejder i kommunikationsbranchen, og Thomas Kolster, du kommer fra reklamebranchen. I mener jo, der er to taktikker, man kan arbejde med, når man vil have folk til at elske sit brand. Prøv lige at forklare, hvad det går ud på. Først og fremmest så gjorde vi det jo lidt som det, vi kaldte en playshop. Så det var det sjove, der mødte en workshop. Så vi gjorde det lidt som en provokation. Fordi jeg synes, det både Sanja og jeg møder i vores arbejde, det er, at nogle virksomheder har nogle gange nemt ved at connecte med formål og passion. Andre gange har de lidt sværere ved det. Og så den her sådan lidt mere intellektuel, den analytiske approach lidt bedre. Og man kan sige, for første gang, så tror jeg også, at vi nåede til et tidspunkt i sådan brand-reklameverden, hvor folk er trætte af, at brandsene bare synger og danser. De vil faktisk reelt set gerne have virksomheden til at levere noget. Og der er jo rimelig mange problemstillinger, virksomheden kan gøre, og også for at gøre vores liv bedre. Så det var ligesom det, vi prøvede at udfordre i den her workshop. Og en af de sådan kroge, vi også smed op, det er jo, at 70% af forbrugerne er sådan set fuldstændig ligeglade med, om 2/3 af brandsene er der i morgen eller ej. Så vi vil selvfølgelig gerne sørge for, at de her brands og virksomheder er der i morgen, og der kan man så lege med de her to approaches. Jeg stod så for den intellektuelle approach, og Sanja stod så for purpose og passion. Mm. Og den intellektuelle, hvad står den for? Jamen altså, man kan sige igen, det her det er jo en måde, et redskab at arbejde med det på, men det er ligesom at sige, kig ud af verden. Purpose er meget mere at kigge ind af. Så kig ud af verden og se på, hvad er det for nogle problemstillinger, dine kunder står over for i dag. Det kan være McDonald's, som står over for det her med, at folk spiser faktisk mindre og mindre usund mad. Hvad kan de gøre der? Det kan være G-Star, som beslutter sig for med den her Raw Collection at sige, at de unge mennesker bekymrer sig faktisk rigtig meget om deres, haven, der fylder op med plastik. Kan de gøre noget der? Så det er jo sådan i virkeligheden så meget spreadsheet-agtigt, som de fleste virksomheder vil kunne forstå. Her er der nogle problemstillinger. Hvordan skal vi løse dem? Og så, så havde vi nogle forskellige spørgsmål, der ligesom kunne hjælpe de her brands og virksomheder med ligesom at forstå, hvordan de skal løse det her. Så det er meget mere at i stedet for med at skubbe til behov og lyst og sådan noget, så er det virkelig for virksomheden at forstå, det gælder om at løse nogle udfordringer og løse nogle behov. Så det var sådan en meget nem metode. Og Sanja, den anden metode, vil du fortælle om den? Ja, arbejde med passion og purpose for virksomhederne er en helt anden proces, hvor man sådan den mere rationelle proces er at kigge udadtil. Med passion og purpose, der går du indenfra og ud. Og det er også derfor, det kan være meget svært for brands at ligesom komme ind til kernen af, hvad de egentlig står for, og hvad der driver dem, hvad er drivkraften bag det, de egentlig gør. Så det er meget det her hjertet versus hjerne. Men hvad er den mest effektive metode? Altså, jeg vil jo det sjove, hvor det er, at jeg tror i virkeligheden, og det er jo her, hvor Sanja og jeg er enige, så man kan sige, det her dilemma gør vi jo for at få folk til at tænke, og også se, nogle virksomheder connecter bedre med den ene side, nogle connecter med bedre med den anden side. Altså, der er ikke nogen tvivl om, den mest effektive, det er jo at være en formålsdrevet virksomhed. Altså, Jim Stengels bog, Grow, går ind og kigger på, jamen, de virksomheder er evalueret meget højere. Et andet eksempel kan være, hvis man ser på sådan et virksomhed som Tesla, i forhold til General Motors. General Motors har været omkring i verden i 100 år, og allerede nu der er Tesla en fjerdedel lige så meget værd som General Motors. Så hvis du har passion og purpose, det er det, der ligesom rykker i dag. Fordi det er det autentiske brand, det er det, forbrugerne forstår. Så det er purpose, der vinder. Helt klart, men det er virkelig vigtigt, tror jeg, altså, som vi også har talt om, at man finder sig selv på det her continuum. Altså, det er ikke kun, at du enten er fuldstændig meningsdrevet, og du slet ikke har noget rationale. Det er nødt til at være, at du finder dig selv din plads i verden. Ikke? Og hvad kræver det så for at komme i gang, hvis man vil opbygge det her brand, som alle elsker? Ja, altså en af de ting, som vi arbejder med, det er mod. Og det lyder måske lidt spændende, når man taler om branding og forretningsverden osv., at man skal arbejde med mod og handlekraft på den måde. Men det kræver meget mod, når man går sådan imod, hvad der egentlig sker i verden omkring en, og går inde i sig selv og finder ud af, hvad er det, jeg står for, og finder sin helt egen måde at stå frem på og udføre forretning på. Det kræver ret meget mod. Og hvor vigtige er lederne for de her forskellige brands i den her sammenhæng? Jamen, altså lederne er jo et af alt, kan man sige. Altså brands, der ikke ligesom har den her kaptajn, der ligesom kan stå frem og vende skibet. Altså jeg synes, nogle af de formålsdrevne virksomheder, der er derude, de har en stærk leder, der kan stille sig frem. Altså en Paul Polman, en Unilever eller en Richard Branson. Vi kender dem jo alle sammen godt. Det her med, og specielt i den her sociale medieverden nu, det er jo det, vi snakker om. Det her med at have en CEO, der ikke er til stede, eller heller ikke engang er til stede på Twitter.
altså den dur simpelthen ikke længere. Du bliver nødt til at være en leder, der er der og forstår de her ting, ikke? Og kan i tale sætte dem, ellers er det simpelthen ikke troværdigt. Og hvad skal de her ledere, hvad skal de ellers kunne? Jamen, der er jo nogle forskellige egenskaber, som en dygtig leder har, altså virkelig vigtigt, at de arbejder med. Og en af dem er vrede, som jeg arbejder meget med mine kunder med. Og det lyder jo lidt mærkeligt egentlig, og jeg tror også, at vrede har fået sådan et bad rap i vores samfund generelt. Det er enormt vigtigt at have sund vrede og have adgang til, altså adgang til den her følelse indeni. Både at man ikke er for eksplosiv og reaktiv, men at man kan være proaktiv i stedet for med sin forretningssans, og hvordan man opbygger sit brand og have den her langsigtede vision. Men også at man ikke undertrykker sin vrede. Vrede er den måde, man kan sætte grænser på og træffe beslutninger omkring, både internt i virksomheden og eksternt. Det er enormt vigtigt. En anden, det er også lidt kontroversielt, sensualitet og seksualitet. Så man tænker, hvad har det egentlig med forretningsverdenen at gøre? Men vi ved alle sammen og har hørt det fra alle mulige spirituelle tekster osv., at du kan kun træffe en beslutning i nuet. Og den måde, vi er til stede i nuet, det er igennem vores sanser. Så det er sensualitet på den måde er enormt vigtigt for at være til stede lige nu og træffe gode beslutninger. Og det er jo det, en god leder gør. Og den seksuelle energi er den energi, som gør, at menneske er kreativt og kan være innovativt og skabe de her løsninger, som vi jo meget gerne vil have, at brands de kan skabe for vores samfund i dag.